Øl bliver brygget på humle, malt og gær. Alt sammen i vand. Vand er en kemisk forbindelse, som er opbygget af hydrogen og oxygen. To del hydrogen og en del oxygen. I de to grundstoffer er atomer. De atomer er opbygget af en kerne og har skaller, hvor i elektronerne er lokaliseret. Kernen er opbygget af protoner og neutroner. Der er i udgangspunktet lige mange neutroner som protoner i en stabil kerne. Men hvis der bliver ændret i antallet af neutroner, bliver atomet til en isotop. Elektroner sidder i elektronskallerne. Første skal kan der være 2 elektroner. Protoner er positivt ladede partikler. Neutroner er neutralt ladede partikler, og elektroner er negativt ladede partikler.